Vores sæson på vandet var slut, inden den rigtig kom i gang. Troede vi. En alvorlig skade i skroget var det triste resultat af mødet med en anden båd. Uheldigt. Ulykkeligt. Men godt, at ingen kom til skade. Og godt, at båden var kaskoforsikret. Et opkald til Søassurencen Danmark var beroligende og tændte et håb for, at vi alligevel kunne komme på vandet i den gode tid. Søassurencen Danmark ville sende en taksator, som udarbejdede en skadesrapport på båden. Derefter ville de tage sagen op på det daglige møde i skadesafdelingen. Jeg kunne forstå, at man på mødet grundigt vurderer alle de anmeldte skader og tager stilling til det videre forløb i hvert enkelt tilfælde. Det bestyrker mig i, at de handler omhyggeligt og kender sejlerne og vores udfordringer indgående. Resultatet blev, at båden skulle repareres, og det blev den. Godt og grundigt. Ikke mange uger efter vores uheld var vi klar til nye rejser og nye eventyr på vandet. Den rejse, vi har været på med Søassurencen Danmark, har været professionel og sikker. Det er godt at have vand under kølen igen.